Nu bliver det meget billigere for TDC's mobilkunder at ringe sammen. Derfor skal der laves en ventetone, så alle os med TDC kan høre, når vi ringer til hinanden. Hvad med sådan noget her, Søren? Lidt kedelig måske. Det er da bedre end den sædvanlige ventetone. Ikke meget, synes jeg. Bent, han er fed at arbejde sammen med. Han går fat i de ældre. Hvad så med denne her? Jeg synes, det er hyggeligt at arbejde sammen med Søren. Vi har det godt sammen, han er meget talentfuld, men han spørger for meget. Og så larmer han forfærdeligt. Jeg synes, det er hyggeligt at arbejde sammen med Søren. Jeg synes, det er hyggeligt at arbejde sammen med Søren. Jeg synes, det er hyggeligt at arbejde sammen med Søren. Det er da bedre end den sædvanlige ventetone. Det er da bedre end den sædvanlige ventetone. Ikke meget, synes jeg. Bent, han er fed at arbejde sammen med. Jeg synes bare, vi skal tales ved, Søren. For meget. Og så larmer han forfærdeligt. Jeg synes bare, vi skal tales ved, Søren. Tak for det. Ring billigere fra TDC til TDC og forvent nye toner.